the money you did for police. Me, I did love you, gone. Jeg vil lige prøve at høre dig, sådan, hvis du lige skal prøve at fortælle mig, og så dem, der ser med, hvor de ligesom kender far fra og fra. Ja, det startede med en gruppe, der hedder Bigster og Grøjsystem. Vi begyndte at lave sådan noget jamaikansk sprog, dancehall. Vi synger på dansk, men vi prøvede at lave det, som de laver på Jamaica. Mm. Og jeg havde sådan lyst til at lave noget selv, så jeg var en dag, hvor jeg var på Jamaica med en fyr, der hedder Benny James. På vej hjem i flyet tænkte jeg, nu skriver du en sang. Og så bestilte jeg 60 gin tonics og gik i gang med skrev, jeg lader mig rulle dig. Og kom hjem med den og tænkte, det er sgu nok ikke noget folk, de gider høre. Så det, så jeg ventede 2 år med den, mens jeg havde sangen. Og en dag så havde Wafante hørt den. Og han havde så været inde på min computer, for jeg ville ikke give ham tracket. For jeg var lidt pinlig. Og så han, mens jeg var ude på toilettet, havde han gået hen på min computer og fundet det og e-mailet det til sig selv. Så han havde det. Og hver gang han var i byen, og når vi var ude, så spillede han det for folk. Og så begyndte det at blive mere og mere sådan, okay, lad mig prøve at udgive det. Så er det i hvert fald ude, og så blev det en kæmpe succes. Så skal vi lave lidt lyd. Og som sagt, så skal vi lige have nogle nye højtalere i. Så skal have et komplet system. Så nogle nye højtalere foran, hvor du har din mellemtoner nede i døren. Og så har du din skanter op i instrumentbordet i hver side. Det samme det kommer der bagved, hvor det bare er mellemtonen og så en diskant i midten. Til at drive det, så har vi sådan en 6-kanal forstærker her, som så skal ligge under dine sæder. Som justeringsmulighed foran forstærkeren, så sætter vi sådan en DSP på. Og det er egentlig for, at vi kan arbejde med alt det signal, som vi får fra den originale radio. Og for at vi har alle mulighederne for at forme lyden. Så herinde der har vi en delefrekvens, tidskonversering, deequalisering og ATA-målinger, helt lortet. For at vi kan få det til at spille så fedt som muligt, og også vi kan forme det til at spille livligt og dynamisk og så fedt, som du godt kunne tænke dig. Og når man så først kan man sige, har justeret det en gang, så skal det jo helt være sådan, og så skal du ikke. Så behøver man ikke at pille mere ved det. Så Bluetooth-modulet her, det kommer ind, så man skiller den ad, sætter den ind på printkortet på den her. Så du kan streame direkte ned i DSP'en. For at du så kan styre det med, hvad der kører på hvad, om det kører på radio eller på Bluetooth-modulet, så får du sådan en controller i, hvor at vi kan kode den ene controller til at være mastervolumen på hele anlægget. Den anden, det er så kun på subwooferen. Okay, yes. Sådan at du har en decideret subvolumen. Ja, stærkt. Det er egentlig det, der skal i. Sejt. Og en sub. Og så en subwoofer i bagagerummet der. Så det er valgt en kasse der, der skal stå i bagagerummet. Da jeg voksede op, der havde man jo anlæg derhjemme, ikke? Med en forstærker og 2 højtalere. Og så var det sådan lidt, man havde et fedt anlæg, når man var oppe i en vis alder, ikke? Og det er forsvundet nu. Nu har du sådan en omtaget Bluetooth-boks, ikke? Uden noget bund eller noget, ikke? Og det er jo så ærgerligt for os, der sidder og bruger tid på, at alle de frekvenser, du ikke kan høre på det lort, og så afspiller du fra en MP3, ikke? Så det er jo så fedt, når der er nogen, der tager... Der ligesom tager den videre for os der, ikke? Ja, og formidler det, som I faktisk prøver at skabe, ja. Det er super fedt. Ja. Kom til at sætte diskanterne i, og der støtter vi på en lille ting. Den her bil her, den har faktisk udskæringen til at have diskanter op i instrumentbordet, men piller man det ud og kigger på bagsiden, så er der faktisk ikke hul igennem til gitteret. Så det er kun på de større udstyrsmodeller, når det er, så kan man tilkøbe diskanter, og så er der huller igennem. Så løsningen for nu, at vi skal have en diskanten i, er, at vi laver en fin montering, så den kommer på ydersiden, så gitteret faktisk kommer til at være fremme. Men det er et ret flot gitter på den her diskant her, så det er ikke noget problem at lave, så den kommer til at ligge sådan her. Selvfølgelig med kundens accept.
forstærkerne, den 6-kanal, vi snakkede om, og DSP'en, der vi begge to gemt under sædet, de kunne lige præcis være der, helt tight sat ind. Og der er stadigvæk sådan luft her op til sædet, så der er god airflow i forhold til, at det kan trække vejret. Ja. Så kom de højtaler i, så vi snakker om mellemtoner nede i dørene. Ja. De 6,5'erne der, monteret med originale rammer og med en original stik, så man vil altid kunne pille det fra, at det bliver tilbage til originalet og ikke se, at det har været der. Ja. Diskanterne, som vi har brugt op, som var en lille udfordring der, så vi fik sat fat derop. Nå, fedt, mand. Så nu er de, nu har vi virkelig lige smasken. Fedt. Fordi så refleksionen fra vinduet gør faktisk, at den bouncer altså lige ind i ansigtet. Fedt. Så det gør, der er rigeligt. Helt sikkert. Og så er deres nye baghøjttaler. Heller ikke noget, du kan se. Nå, men, det er de der fuldtoner. Nye baghøjttaler, mellemtoner og diskant. Og så skal jeg da love for, at jeg også har lige givet den en støvsugning. Det er så luksus. Skal så ordentligt ud. Ja. Og så bagved. Så har vi selvfølgelig fået den der nye titom i. Åh, der står den. Og den er rimelig sådan tung, så det er ikke en, der bare rutscher rundt. Okay, sådan lige, okay. Jeg tænker da bare, at vi skal lige lytte lidt på det. Ja, fedt. Ja. Okay. Altså, fordi der er så meget af det, så det kommer bare altså, tonsende. Ja, man kan mærke det i kroppen. Ja. Det er fantastisk, altså. Fuck, hvor lyder det fedt, mand. Mærker benene forsvinder, mens du slikker sår. Der er ikke mere liv tilbage. Det er fedt, den er så tight bunden. Altså, det er ikke sådan... Ja. Den er meget, meget defineret. Det kan jeg fandme godt lide. Ja. Ligegyldigt, hvor godt et studie, eller hvor dårligt et anlæg, jeg har haft i min bil, så har jeg altid kunne finde. Fordi det er sådan ligesom et forbrugers slutprodukt, ikke? Så når jeg sætter mig i bilen, så ved jeg, hvordan det skal lyde. Og jeg kan høre tingene på en anden måde end i mit studie. Jeg så også, hvad hedder det, Dr. Dre også, altså ud i bilen. De har en bil, der holder ind i studiet. Ja. Så de sætter sig ind i den og lytter. Ja. Ikke? De har også røven fuld af penge. Ja. Men, altså, men det er bare så vigtigt sted at lytte. Det er fantastisk at se den, den entusiasme, og den, altså, hvordan der ikke bliver skåret små hjørner af hister her. Det er virkelig fedt. Så jeg glæder mig i hvert fald til turen hjem. Ja. Skal jeg have noget meget, meget bass-tung musik på, og så skal jeg køre med et stort smil. Ah, fedt. Ej, fedt. Ej, cool. Ja, det er godt, Kiki. Jeg har min bass-hund. Det er koldt.